han har kigget til Peter Tom. Se hvordan han drikker, det er lige så det swagger. Det er lige så det swagger, han drikker øl med sin swagger. Hvad hedder det der? Hallo Rytmen. Nok for i dag. Du er... Nå, jeg skal videre. Stop! Stop nu! Stop! Jeg har brændt min jakke. ØB, hold lige det her. Okay, klar? Hvad? Hjælp, hjælp mig! Jeg har det dårligt. Jeg kan godt gøre det igen. Det er lige her, Niagara Falls. Det er jo bræk. Ikke mere. Nu skal vi se den. For helvede. Så han slapper. Okay, hej Nikolaj. Hej. Hvorfor er du sådan herude i natten? Jeg har valgt at besøge din natte ungdomsliv, som okay. Jeg er rimelig vild med. Det kan blandt andet sige omkring. Der er fuld fest i gaderne. Der er party i provinsen. Er det demonstration, du er ude på? Ja, jeg tænkte. Ja. Jeg har da fået min marker med her, så vi vil lave barrikader og blokade af Kasper. Det lyder jo godt. Hvad er det for en politisk orientering, I har? Flere lygtepæle og med flere lygtepæle skal der være. Ja, præcis. Flere lommelygter i folks baglommer. Nå, hvad er det, I skal bruge det til? Til at få droppet knivene i nattelivet. Nå, ja. Nå, okay. Men hvad er det med de der knive der? Ja, de slår folk ihjel. Ja, fattig. De så dør de. Vil du forklare lidt dybere om det? Ja, de stikker den ind i folk. Ja. Så falder de om, så dør de. Ja, der er blod over det her. Ja, det lyder jo meget interessant, men vil du forklare lidt om din baggrund? Det er mig. Ja. Det er min baggrund. For lige at tage seriøst. Vi står faktisk og bliver interviewet. Nej, men det er fordi, jeg tænker på en sjov tunge. Okay, det er ondt. Jamen, min baggrund, det stammer fra Ford. Jeg blev født ud af et udstødningsrør på en Ford. Meget ubehageligt. Virkelig ubehageligt. Den kørte rimelig stærkt. Og nu kan jeg... Ja, jeg viser jo ikke, hvad fanden det var. Okay. Det lyder faktisk meget sørgeligt. På en eller anden måde. Ham der kendte jeg, for at vide. Hvem var det, du kendte der? En, der hedder Jens. Hvad kan Jens? Hvad er det, Jens kan? Jens, han kan spille på en guitar. Er det hyggeligt? Nej, for vi vil have flere guitarer i Danmark. Det synes jeg er hyggeligt. Det synes jeg ikke. Vi skal have flere danmarkere i guitarerne. Ja. Ikke i guitarerne, men flere guitarer i Danmark. Joke, men I forstod den godt. Videre. Hvor er det, vi er på vej hen? Vi er på vej til det rene selvmord. Vi vil kæmpe til sidste mand. Kan jeg se, at politiet kommer, jeg bliver nødt til at smutte. Okay, så smutter vi. Ha' en god dag.